Jeg hedder Holger Lundberg, og i dag der er jeg fødselsdag og bliver 57 år. Jeg lovede jo til audition, at jeg ville debutere som kanonkongen. Hvor er det dejligt at se dig, Holger! Men desværre så har vintervejret her sat en stopper. Det er simpelthen således, at den teknik, der anvendes, ikke fungerer under de her forhold. Men i aften bliver det endnu mere farligt. Hej, Jan. Hej, Holger. Det var fandme ja, godt. Så er vi klar. Jan Roland, min assistent, han er jo gammel dødstronkører. Han er pensioneret i dag på grund af 8 blodpropper, 3 hjernestop, men han hjælper altså mig stadigvæk. Kæderne, dem har jeg skaffet. Han er en uvurderlig hjælp for mig. Og låsene, dem har jeg også fået fat i. Dem har jeg fået ud i Bauerhaus. Og kassen, den har jeg bygget. Okay. Den giver jeg 100% garanti på. Ja, så 99%. Og når du så sidder inde i, så er der vægt på. Holger er gået videre, og der er jeg som assistent for Holger lov at hjælpe til, så godt jeg nu kan. Det er fordi, vi kører jo plan på, at den skal op i 20 meters højde og droppes deropfra, ikke? Det er ikke nogen cykelkæde, det her. Det er fra Bauhaus. Hvis min optræden i aften, den går galt, så er jeg ude af konkurrencen. Ligesom til vores audition, så kan det jo være rigtig svært at få plads til en vaskeægte vågehals inde i vores lille bitte tv-studie. Så derfor så er publikums og dommernes øjne rettet mod den flotte storskærm og de flotte mennesker på den her bag ved mig. Vi skal nemlig ud til vores næste kvartfinalist og ud til dig, Christoffer. Jamen prøv at høre, Felix. Jeg er så klar lige nu, fordi det næste, der skal ske, det er jo aftens mest halsbrækkende optræden. Mine damer og herrer, Holger Lundberg. Det er mig en stor ære at udfordre den legendariske udbryderkonge Houdini. Jeg vil her blive ilagt håndjern af ubrydelige kæder, lukket inde i denne trækasse, som vil blive hejst 25 meter op i en kran, hvor en automatisk udløser vil frigøre kassen, der således gør, at den styrter til jorden. Hvis jeg ikke når at frigøre mig af kæderne her, bryde ud af kassen, så vil jeg ganske simpelt blive slået ihjel. Så med livet som indsats, lad showet begynde! Hvor var det fantastisk. Det er jo altid lidt spændende med den her slags ting, ikke? Hvor folk det jo rent faktisk godt kan dø af det. Holger, han lever, han kommer der og giver ham en kæmpe hånd. Min ven. Flot. Peter, vi starter over hos dig. Hvad siger du til Holgers hyldest til Houdini? Jamen prøv at høre, det var en gigantisk hyldest, Holger. Vi havde nerver på hele studiet. Tak. Det var godt, du kom ud i godt behold.
eller i gruppe hold. Jeg kan ikke engang tale rent, Holger. Se, hvad du har fået mig til. Det er jo, jeg er pisnervøs. Men altså, du var jo højt op. God styling, flyver, jeg har skarpe bukser, det hele kører. God brede. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Altså, 57 år. Og så udsætter du dig for denne her. Ej, var jeg glad for, at du er i live. Tak. Tak for det, Peter. Top Gun, sidste gang vi så tårnspringet ind til audition, jeg kan der var huske, jeg ved at skide i bukserne. Ja, du var lidt bange, ikke? Jeg blev pisse bange. Ja. Men det hang nok også lidt sammen med, at jeg egentlig synes, at sidste gang var det mere nøgen, end det var i dag. Det lignede sådan lidt en dårlig film fra 80'erne, før de havde 3D-animation og sådan noget. Men altså, jeg skulle ikke gøre det der, så giv den gas, altså. Kom tak. Der animation der i 80'erne, eller hvad? Nej, det var nå, før okay. Det. Det var okay, før jeg skal bare lige være med. Cecilie, var du helt rolig? Jeg var på ingen måde helt rolig, og jeg er meget, meget lykkelig for, at du overlevede dit stunt her i bedste sendetid. Det ville have været højdramatisk alt andet. Ja, det er sådan lidt modbydeligt. Men jeg er også lidt interesseret i, hvordan du vil videreudvikle det. Nu har vi set to gange op fra luften og ned, hvad ja. Der så skal ske fremadrettet. Noget med vand? Ja. Nej, men jeg har lovet... Jeg skulle glæde mig til den kanon. Ja, det var det. Jeg lovede dig den her kanon, ikke sandt? Ja. Og det, jeg er jo frygtelig ked af det, at jeg ikke kunne møde med den i dag. Ja. Så altså, men jeg har jo stadigvæk min drøm med den kanon, så... Den har vi også. Den rigtige måde at holde os i live på. Ja. Det, er det. Ja. Det er det nemlig. Jarl, for en kort bemærkning. Du er en gøjler af Guds nåde. Jeg kommer til at tænke på Clausen og Petersens gade, og som man savner i dag. Og ved du, hvad forskel... Hvad? Ved du, hvad forskel der er på Clausen Petersen og mig? Nej. Det er, han er skuespiller. Ja, ja. Men jeg skal også love for, at du havde talent for drama, da du lagde op i starten. Tak. Og satte dit liv på spil for os. Så tak for det. Okay. Tak skal I have, alle fire. Tusind tak, alle fire. Skal Holger Lundberg videre til Danmark har talent semifinaler, så hjælp ham på vej ved at sende en sms med koden HL til 1234. Og giv ham så lige en ekstra stor hånd. Holger Lundberg! Ja, præcis, ja. Hvis du vil se mere af Danmark har talent, så abonner på vores YouTube-kanal. Følg os på Facebook eller på Instagram. Vi ses.